problemer. Rooney. Rooney er udfordret. Jelert. Og det er scoring ved Claesson. Godt løb. Udmærket af de to unge. Et frispark til FC København. Lov til at spille videre. Jelert sat under pres. Kommer ud af det. Får et frispark. Bolden ruller alligevel. Jonathan Hartmann er tosset. Og fjerdommer Sebastian Aarup. Kan hente der rydder op defensivt. Det er måske lidt overmodig. Den anden vej, Jelert får en chance mere. Plads til Jelert. Godt indlæg fra Jelert. Darami! Ja, han får faktisk kilet sig ind foran Mikkel. Det er taktikbræt. Det er ikke rigtig lykkedes at komme op igennem kæderne til ham endnu. Jelert. Godt frispark. Han er vel også en af dem, der tager til imod Christian Sørensen til en meget lange indkast. Jelert og for Jakob Sten Christensen. Gode FC København mulighed af godt hovedstød. Så sniger sig udenom Victor Claesson. Stamenets kommer udenpå. Det er stadig der rammer i venstrebenet, og det er Jesper Hansen, der må levere en redning. Elias Jelert. Redning mere fra Hansen. Ja, ham kan de være glade for, AGF. Ja, så er der en løbeduel. Er det Jelert overfor Chilupia? Ja, det er sgu meget godt forsvaret af Jelert. Det skal han have.